har en kat, der hedder Manfred. Og han er en hankat kastreret. En tabbykat, en ganske almindelig kat, men han er en meget kær kat. Sikkert 12 år gammel, måske lidt mere, og vi fik ham hos et internat. Vi har altid haft katte, og vi elsker katte. Så. Manfred er en ældre herre, måske ikke så gammel, men vi fandt ud af, at han havde diabetes, altså sukkersyge desværre. Og vi har altid, når vi var på ferie, fået ham passet hos en internat, en pensionat, men de giver ikke medicin, især ikke insulin. Og vores egen dejlige dyrlæge kunne ikke hjælpe os med en pasningsordning. Hun vidste ikke nogen. Så jeg gik simpelthen på internettet og googlede løs pasning, medicin og ringede til et par stykker. De sagde, vi kan godt komme og passe ham i hjemmet, men ikke insulin. Fordi problemet er, at det skal være så nøje tider og nøje madtider. Og så pludselig dukkede, som hed dengang, Pedigrees, og jeg synes, det var et fantastisk navn. Jeg er engelsktalende, så jeg fangede en ordspil og ringede til den. Og ja, selvom jeg var lidt bekymret i starten, når man har nogle helt fremmede mennesker i mit hjem. Vi skulle på ferie, og vi elsker at komme afsted, hvor hele vores familie, og der var ikke andre, der kunne give ham de her indsprøjtninger. Så vi kontaktede jer, som hedder My Veterinarian nu, og siden har vi brugt jer flere gange, og på forskellige måder, forskellige længder af tid, og har været utrolig glad for det. Det koster selvfølgelig lidt mere end på en pensionat, men på den anden side, så er det top service, og vi er virkelig glade for det. Vi vidste faktisk ikke, hvad vi skulle gøre, hvis vi ikke kunne få det ordning. Så nu bliver jeg lidt rørt, fordi det var virkelig hårdt dengang, fordi vi er meget glade for ham. Vores kat. Ja. I har passet ham, mens jeg har været afsted. Der er ikke nogen andre i familien, som har lært at stikke ham endnu. Jeg er sygeplejerske, så jeg er jo vant til at stikke folk, og han er utrolig nem at stikke. Men så I er kommet og passet ham, mens vi var på ferie, 2 gange om dagen. I er kommet det der halve time, og vi har fået små søde videoer og film, som man bliver forsikret om, han har det godt. Fordi han er også meget selskabelig, så han har det der en lille halv times tid 2 gange om dagen. Det tror jeg mere, han gider lege med os. Og han får sin medicin, og vi får rapporter om, han har det godt. Især lige i starten, hvor vi var meget bekymrede om alt det her. Det var stor hjælp. Så ja. Så jeg synes også, selvom vi har alarm og det hele, så det, at der kommer nogen i huset 2 gange om dagen, det er også en lidt ekstra ting, når man er afsted så lang tid. Jeg har også brugt, at I kom bare nogle få dage, hvor min mand stadigvæk var hjemme, fordi jeg skulle ud, altså her i efteråret, så jeg over besøge min mor, og det var lige det hold, hvor man kom afsted i coronatid. Men min mand arbejdede hjemme, men det fungerer også fint. Så det var faktisk kun komme og stikke ham. Min mand kan godt give ham mad, men han kan ikke stikke ham endnu. Så på et eller andet tidspunkt måske, men ellers har jeg ja. Altså, venlighed, og man kan godt mærke, at I vil gerne passe dyr. Jeg synes, det er det vigtigste. Og troværdighed, og man føler sig sikker. Og så i starten er det nogle fremmede mennesker, der kommer i ens hjem, men senere bliver det nogen, man kender. Så det er meget fint. Og jeg synes, det jeg kan lide også er fleksibilitet, og at når man ringer eller sender en besked, så kommer jeg altid tilbage til os med en besked, som er et svar på det, man har spurgt om.
Manfred og jeg vil meget gerne anbefale, at hvis I har nogle ønsker om at få passet jeres dyr i hjemmet, at I kontakter My Petinarian. Vi vil være utrolig glade for den, og vi ved ikke, hvad vi skal gøre uden den. Ikke også, Manfred? Ja.